I midt 80'erne, der var det klimaår i Danmark, og det var første gang, jeg blev gjort opmærksom på, at vi faktisk som lille individ kan gøre en forskel for klimaet. Det er derfor, jeg har fået solceller fra Viva Energi. Og lige nu er vi det eneste på vejen, der har solceller, men der har været rigtig mange forbi. Jeg har fået solceller, fordi jeg gerne vil være med til at gøre en forskel. En lille bitte forskel. Og det er bare så meningsfuldt at vide, at vi producerer strøm hver gang solen skinner bare en lille smule. Selv når der er skyer, producerer vores solcelleranlæg hernede strøm til vores hus og hele vores hjem. For vi bor nemlig 4 generationer her.